Hey YouTube, så har jeg været i Bogrøn og købt noget fyrværkeri fra AFAC. Jeg lige vise jer. Jeg har købt 2 guldpalmer batterier. Det er sådan et tilbud, der koster 800, nej ikke 800, 148 tror jeg det var. I kan se det. 192 gram, 16 skud. Og så har jeg også købt nogle svine om. Det er de der nye etskudsbomberør. Jeg vil lige sammenligne med en lille Thunderbolt sådan af. De er fucking store. Jeg ved ikke, om I kan se det. 48,2 gram i. Det er altså et stort bomberør i et skud, stort set. Og så har jeg også købt Thunderstrike raketter. Det var også et tilbud, 2 pakker for 129. Jeg tror det er fint nok. Jeg købte 2 pakker Thunderbolt og en Thunderpack med Thunder King i også. Så 4 pakker i alt Thunderbolts. Og så har jeg købt de her små hylfontæner. De koster 10 kroner. Jeg tænkte, jeg prøver sgu lige. Jeps. 10 kroner for sådan en pakke, så. Og så købte jeg en pakke hæksyl. 10 kroner. Jeg tror kun der er 60 i, så det er dyrt, men altså. Jeg gider ikke køre hjem og fikse for bare for en hæksyl. Så har jeg også købt en pakke powerfontæner. 4 vulkaner. Til 79 kroner. Der er sgu lige nok. Køb 2 pakker bomberør, som også er tilbud. 2 for 149 tror jeg. 2 pakker der er 12 i alt. Men jeg har kun fået 41. Jeg mener også der er guld, men jeg ved det sgu ikke helt. Jeg har bare fået 12 af det samme bomberør. Der er kun 24,5 gram krudt i, og de er mega små. Men jeg tror de er fine nok. Og så har jeg også købt en pakke Blitzmix. 39 kroner. Og så har jeg også købt sådan en Supermix. Men den lægger en video ud af lige efter den her, for det er ikke alt, der gider at sidde og glo på det. Så det var sådan set det. Har jeg for 1150 tror jeg. Så vi ses.